Men ikke helt forfra? Gerne. Helt forfra? Ja. Nå, så du ikke skal klippe. Så det bliver sammenhængende med en rigtig baggrund. Vi tager den. Jeg vil meget gerne selvfølgelig fortælle om sæsonens mange arrangementer her på Ludvig Holberg Museet Tersløsegård. Og jeg starter med at spørge. Ja. Allan, kan du ikke fortælle lidt om arrangementerne her på Tersløsegård i den kommende tid? Med stor fornøjelse. Det er således, at vores sæson i år starter grundlovsdag og vedvarer til faktisk til den 15. oktober. Og der er indlagt i sæsonen 11 store arrangementer med kongelige skuespillere, med opførelse af Holberg-komedier, med koncerter, både barok, og vi deltager også i Sorø Jazz Festival med en, noget så originalt som en jazz- og poesikoncert. Der er cabaret, der er hver 14. dag i sæsonen igennem arrangementer, og jeg tør sige, at det er vist ikke i den 105-årige historie, vi har som åben museum siden 1910, ikke sandt? For at have været så tæt en byge af arrangementer med kvalitet og appel til både voksne og børn. Der er også en børneteaterforestilling, og det måske fører mig meget vidt at gennemgå samtlige arrangementer. Derfor vil jeg henvise til, at man selvfølgelig går ud fra, hvor dit Sorø kan følge det, men ellers kan man også gå ind på Tersløsegårds hjemmeside, som simpelthen hedder tersløsegård.dk, og følge det. Man kan også tilmelde sig af en nyhedsbrev, så er man sikker på, at man får besked hver eneste gang, sådan i god tid, så man kan nå at reservere. Fordi det er en vigtig ting at fremhæve, at en del af arrangementerne finder sted inde i Holbergs egne stue. Det er her, vi står nu. Vi har mesteren i Rosenius portræt der lige bag ved mig. Og her er ganske begrænset plads, 40-50 mennesker maksimum, så det vil være yderst fornuftigt at reservere. Og det kan man gøre ved simpelthen at henvende sig til forviseren. Det er mig, der er telefonnummer og e-mailadresser at finde. En del andre arrangementer foregår udenfor i vores have, og der er meget bedre plads. Der kan vi have et par hundrede mennesker, og det forventer vi faktisk at få til noget af det. Ikke mindst ved at fremhæve åbningen grundlovsdag, hvor vi får besøg af skuespillerinden Kirsten Olesen, som er, må nok betegnes som tidens førende Holberg-fortolker på Det Kongelige Teater. Det var hende, der havde rollen som Magda Lone i teaters opførelse af Rasmus Montanus, den sidste Holberg-komedie, der har været. Det var sidste efterår. Ja, så skal jeg lige nævne, de spiller også Maskerade i operationen med Carl Nielsens musik. Det gør de lige nu her i dette forår. Men Kirsten Olesen kommer her. Hun er en fremragende fortolker. Måske bør jeg lige for, hvis nogen skulle være i tvivl om, hvem hun er. Vi ved godt, og det ærger hende måske også lidt, at hun er især kendt som for sin Agnes-figur i Matador, den unge tjenestepige hos familien Varnes, var det vist. Men hun er altså først og fremmest Holberg fortolker, og det er derfor, hun kommer. Samtidig den dag på åbningsdagen opfører vi en fuld Holberg-komedie, treakteren Den Forvandlede Brudgom, og det er de dygtige amatører fra Philadelphia Amatørteater. Vi har jo kolonien Philadelphia tæt på her, og de har faktisk siden 1930'erne kørt et amatørteater. De er meget dygtige, og de er meget bevidste om at lære og agere og komme med kostymer. Der bliver opført en komedie på den lille scene, vi har ude i haven. Og skulle det blive regnvejr, så har vi også forberedt det i det, vi har anskaffet et stort telt, som vi kan huse folk i, så frem det bliver regnvejr.